Grande viagem. É de viagem, acho, com o Nocto. Ved, at jeg nok burde sætte denne her på. Sådan der. Så kører det sgu. Måske. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har lov til at være. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at sende på så mange forskellige ting før. Ja, jeg er live. Fuck. Damn. Kører jeg også her på? Stream. Holy, nej. YouTube lige hurtigt, og så kan vi komme i gang. Streamer lige nu. Jeg burde nok mene en thumbnail. Welcome to the game 2. Edit. Altid. Men nu er det også bare teststream. Så vi laver lige over en thumbnail, fordi det er nemlig vigtigt. Glory. Sådan der, det er gammelt det ansigt her, men alligevel ikke. Så en anden tekst. Det er Det har nok været den mest kedelige stream lige nu. What the fuck? Who cares? Godt nok med musik er stille. Thank you.
Minecraft det med taget med lyd. Røvhuller. Plan B. Jeg er altså lige klar til sådan at... Looks like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't think we grew up, we just became older. She's aiming forward, ready to fire. Måske må jeg proppe den lidt tættere på. Vi skal ikke her. Og den har vi så ikke brug for lige nu, fordi de valgte åbenbart lige at skære min Spotify. Jeg har tænkt, at jeg spiller lidt ud, men... Ja. Yeah. Jeg skal skrue lidt mere ned for min... men ja. Det er en SCP. Hvis I kender det. Sådan er egentlig bare... en IKEA. Jeg lader bare spillet køre, som det nu gør. Og så kan I bare følge med derfra. Holy shit, den høj den kære. Der med, at der skulle være en økse et andet sted her, som jeg skulle kunne bruge til at skaffe ressourcer med. Fordi komparet til alle andre spil, så kan jeg ikke bare lave en. Jeg skulle gerne lægge en på lagerne. Klik lyd der.
gør sgu hurtigt. Aha. Feng Shui. Tryk på alle knapper i verden, for lige at finde ud af, hvor I hedder mit inventory. Ja. Se. Virkelig. Jeg har ingen recipes. Om jeg kan gøre noget fancy. Hvor var den henne? Kan jeg proppe den op i den her inklusion? Shit. Kan jeg ikke... Ah, holy shit, holy shit, holy shit. Så er der en mere. Hvad i helvede skal jeg gøre? Det der, det var skræmmende. Nå, der er ingen, der ser med. Det er helt ok. Vi skal have navngivet deres stream noget andet. Og der er kraftedeme en mere. Nej, det er sgu en dum det, jeg scrapper en lamp. Well. Jeg vil bare scrappe et eller andet. Mad i deres sted. Så jeg skal have noget at spise, men hav.
kraftedeme god. Nu skal jeg bare ud og finde noget mad. Jeg kan dreje den. Perfekt. Hvis jeg også kan dreje den, så kan jeg faktisk godt bruge den. Aha! Og så nu laver vi craftet med fordør. Har intet. Metal, glas, træ. Det er der sket. Jeg tror bare, vi quitter, og så prøver vi igen. Jeg skal forklare mig lidt mere her, sådan ideen med det her sted her, sådan
det er en IKEA, som man sådan går ind i, og så kan man ikke komme ud. Bortset fra, at der er det værste tilfælde, hvor der er en dør, der åbner sig. Det ved jeg simpelthen, der er rent faktisk spillet. Og når det bliver mørkt, så de der medarbejdere, som I ser gå rundt, de bliver så hostile. De er så også hostile, hvis der er, I slår på dem. Og så er det så bare meningen, at man bare skal finde en måde at overleve herinde på. I starten så synes jeg ikke, at jeg var sælge, men så hørte jeg selve historien bag det, og så... Damn. Det er faktisk rimelig hårdt. Hvor skulle vi leve herinde? Sådan skulle man ikke til at tro, men... Jeg er jo nødt til at finde en måde at forsvare sig på. Finde et sted, hvor man godt kan være sikker. Når de er bedste, at de kommer nok om natten. Det smager jeg gerne vil have. Men jeg har ingen recipes. Og jeg så får recipes, det er spørgsmål. Og vi skal bare scrappe en masse lort. Jeg må også have brug for sådan en grim bord. Fuck it, yeah. Intet.
på der, hvor jeg var. Jamen, det bliver en helt ny omgang. Det blev så en helt ny omgang. Hvorfor? Er det noget, der gør sådan, at jeg er stuck in place? Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er i hvert fald et eller andet. Bindings. Det er egentlig ved at sige, du bare sådan et engangsprøve-agtigt. Sådan, hvis man gerne vil prøve noget langt, men så må man køre det i en enkelt køre. Så finde ud af, hvad det er, sådan at gøre, at jeg bliver stuck in place, fordi så kan det være, at jeg godt kan stoppe det, så det ikke sker. Hvis jeg ender meget tilbage i samme sted. Gør jeg det? Så det er altså noget. En ingen økse. Forresten mener de der mennesker, at de skal se sådan noget, som de gør. Det er ikke fordi, det er en dårlig model eller noget. Det er faktisk sådan, at de er designet og alt det der. Sådan, deres lore. Objekter.
bruge min tid på at fjerne det her. Jeg skal overhovedet ikke have fundet som en form for XP. Patreon-versionen, som der sådan har alt det gode fucking lort. Det må næsten være. Der hjørne her og snakke om mit dag og et andet var hyggeligt. Der er ikke så meget som jeg kan gøre nu i hvert fald. Action. Ja. Kom den her ud lige nu. Så jeg tænkte bare, at vi kunne se den, mens vi ventede på, at det blev morgen igen i spillet. Så, lad os køre. Cool. Lad os bare lige slutte det derfra igen. Skærm fra det der til Spotify lyd på. Eller faktisk ikke engang Spotify. YouTube-lyd på. Jeg ved ikke, om det er fordi, at vi ikke kunne have Patreon-versionen og sådan for alt det gode. Det skulle godt være. Skal vi lige skyde chatten op igen. Så er det ikke.
Ich scroll so mal. Komme öfter? Nee. Construction oder so. Virkelig også prøve, at den er den outdated i forhold til Patreon-missionen. Ting op. Det er sjovt, kast en kugle i hovedet. Fucking hovedet på en af de ting, der. Sin tid. Equipped. Jeg mener, den her, som jeg skulle forestille, at... sørge for, at jeg fik ting lidt hurtigere, eller hvad? Nej. Heller kan jeg så bruge den til. Not to get XP, what then? Jeg skal ikke sove lige nu. Der er masser af ting, der kan man da godt mærke. Damage.
eggs recipe? Oh, really? Some crowbar now. Equipped. No copyright sound, come on! Did it.
finde eller hvad. Ah, det er helt hurtigt. Du har restocket. Ja, sad en pizza. Fries. Okay. Sometimes more, sometimes less. Very screwed.
fucking goddamn idé. Jeg lærte et eller andet. Tasty food, survivor. Moment. Nah. Our lips it tasted like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound. I'm the commander now. That's music. Drinks. Der er masser af batterier. Jeg kender hvilket spil det er, som jeg spiller en Switch.
Ah, da löst. Nice. Hvor gik den medarbejder hen? Det er også for, når han har mad nu, og de sikkert har restocket. Ej, det er en død en. Godt nok mange døde. Scrapper alle deres steder her. Okay, jeg kan ikke scrappe bordene. Skal jeg først have en lightbulb? Burde jeg også. Okay. Ah! Ah, selvfølgelig. Måske crowbaren bedre. Crypt. Så kan jeg få noget glas ud af tingene her med den her. Og ikke en bad afdeling. Glas.
Altså points. Jeg havde ikke lagt mærke til. Spikes recipe nu. Okay. Jeg har fundet nogle spikes. Equipped. Se. Thank you.
totalt broken. Tja, hvad på? Cash i ødelægging i ødelægger jeres møbler. Ødelægging. What the fuck? Hvor er mit lille hjørne? Jeg er nødt til at vende ind hver nat. Thank you.
müsste mir die hier. Omkring 5. Ja. Jeg synes, jeg havde fået skaffet meget mere.